har indført et lille forsøg i et squat, hvor vi har over 2 uger haft nogle elektroder og udstyr på kroppen og målt vores hjerterytme, aktiviteter og inaktivitet. Formålet med forsøget har været at forsøge at arbejde med og skabe mere opmærksomhed omkring, hvorledes man kan skabe en mere rolig arbejdsplads, en mere balanceret arbejdsplads og reducere stress. Vi har fået nogle fantastiske resultater ud, der har vist nogle grafer, som har stået ud i modsat tid, hvor før der var de meget højt på stress. Og efter vi havde introduceret de adfærdsændringer, så var der meget restitution, og der var meget mere ro på pulsen, hvormed man kan få en bedre kognitiv evne og træffe nogle bedre beslutninger og være mere innovativ og kreativ. Det er jo noget, man kan gøre alle steder. Det kræver ikke specielt setup eller specielt mindset, men det, der er vigtigt, det er at huske på, hvis man vil det her, så skal man træde ind som rollemodel, som leder. Så skal det have hele opbakningen fra topledelsen. Og at man skal væbne sig med tålmodighed, fordi det er ikke let at indføre. Så det kræver en større indsats, men den helt store indsats, den ligger i at få det rullet op ned fra bottom up. Så man skal uddanne nogle ambassadører, som har lyst til at arbejde med det i det daglige for at ændre den modkultur.